Hej og velkommen til video nummer 7 her på nemprogrammering.dk. I den her video skal det handle lidt om, hvordan man indstiller kommentarer til sin side. Og der er nogle muligheder. Hvis man vil generelt sige, at jeg vil ikke have nogen kommentarer, så kan man selvfølgelig få fjernet selve kommentarfeltet i editoren, altså under de enkelte indlæg og under sider. Alt efter hvordan din skabelon den er bygget og hvordan det er lavet sat op, så er der også en mulighed under den fan, der hedder indstillinger, og den, der hedder diskussion. Som I kan se her, så indstiller man de ting, som skal være for diskussion til det her. Og hvis jeg vælger den, der hedder tillade folk at skrive kommentarer til nye indlæg, hvis jeg fjerner den helt, så kan man ikke indstille det under de forskellige indlæg. Så det vil sige, hvis jeg slet ingen kommentarer vil have, så kan jeg vinge den fra og sige, det er ikke, jeg er ikke interesseret i. Og her kan I også se de andre indstillingsmuligheder, man har. Med hensyn til, at man kan lukke for kommentarer efter 14 dage, for at holde det så frisk som muligt, og så videre. Der er en masse indstillinger her. Hvis vi klikker under sider, og for eksempel, nu tager vi bare en eksempelside her, siger, så typisk her nedenunder, nu er den ikke her, det er sådan set meget godt, så kan I se under skærmindstillinger her, der har man mulighed for at vinge noget af det, som man vil se herunder, det kan man sætte ind her. Nu sætter jeg diskussion til at kunne se det. Så kan I se, at jeg kan tillade kommentarer til den her side, eller jeg kan vinke den fra og sige, at jeg tillader ikke kommentarer. Så på den måde har jeg mulighed nu for at vælge under hvert side og under hvert indlæg, om jeg vil have kommentarer til det. Det samme gælder under indlæg. Og hvis du ikke lige kan finde det der felt, hvor man kan vælge det, så skal du lige op under skærmindstillinger, og så vælger jeg den til der. Som du kan se, der er flere forskellige. Nu vælger jeg diskussion, den vil jeg gerne se. Og så klikker jeg ned her. Og der kan I se, at tillade kommentarer, den er vinket til, så jeg vil selvfølgelig gerne have kommentarer til min blogindlæg. Det er derfor, jeg skriver dem. Så det var lidt omkring det her med diskussion, om man kan vælge til og fra under hver enkelt side og under hvert enkelt indlæg på bloggen. Det næste, vi skal snakke om, det er, hvordan du får en kontaktformular ind på din blog. Og det er jo altid rart at kunne blive kontaktet, og man har mulighed for at sætte en kontaktside ind med mulighed for, at folk de kan indtaste en kontaktform. Og der findes et hav af plugins, og nogle er bedre end andre, og jeg vil ikke komme ind i nogle detaljer her, men bare vise muligheden for, hvordan man kan gøre det. Hvis nu vi bare til at sige plugins her, altså de her små udvidelser, hvis vi vil tilføje en ny kontaktformular, så er det her absolut den letteste måde, og den er til for alle at finde ud af, uanset om man kan programmere eller ej. Der er en, der hedder kontaktform 7, som er nem at finde ud af for alle, så den vil jeg prøve at vise, hvordan den virker her. Og vi siger aktiver plugin. Nu har jeg fået hernede i bunden en fan, der hedder kontakt. Og her kan jeg rette mine oplysninger i. Som I kan se her, så har jeg mulighed for at sige, hvordan skal formularen se ud. Og hvad for en e-mail skal den gå til, når nu at den bliver sendt fra siden. Og nu kan vi prøve at tage en side og sige sider. Og vi tilføjer en ny, der hedder kontakt. Sådan der. Og vi siger udgiv. Og så skal vi have sat kontaktformen ind på siden. Og det gør os ved at kopiere selve den her shortcode, som det hedder. Så fint. Vi markerer lige og siger kopier. Og går over til sider igen. Og siger kontakt. Og så kan vi skrive her, kan du kontakte mig? Kolon. Og sæt kontaktformen ind. Med den her shortcode her, så viser den automatisk kontaktformen. Og hvis jeg lige siger vis side, så kan I se her, hvor der står navn, jeg kan udfylde, og mail, og emne, og besked. Og så er der sat en kontaktform ind på siden. Jeg kunne skrive hvad som helst og sætte den ind, hvor jeg ville. Men det er altså måden, man sætter en kontaktformular ind på siden på. I den næste video, der skal det handle lidt om, hvordan man installerer plugins, og hvordan man opdaterer plugins. Både manuelt og automatisk.